Hej og hjertelig velkommen til en ny serie i Football Manager 20. Jeg holdt lidt pause et stykke tid nu her, på grund af mange ting. Men nu er der jo coronakrise og alt muligt, så nu tænker jeg, at jeg vil prøve at komme i gang igen. Med en serie, forhåbentlig, kan den være lidt længere ved, end de andre har været her i FM20. Jeg håber stadigvæk, at I vil følge med, selvom det har været noget tid siden, at jeg sidst har været... Været i gang, men jeg vil mene, at jeg er klar igen nu. Har haft lidt pause fra det, og stadig spillet mandag selvfølgelig. Men jeg synes, der har været en del fejl og så videre i spillet, som har gjort, at jeg ikke rigtig har lyst til at have et længere save. Så nu tænker jeg, at vi prøver igen. Og hvorfor ikke starte med en journeyman igen? Det er, jeg har ikke haft det en rigtig år. Jeg prøvede lidt, men jeg synes ikke rigtig, det var noget ved endnu. Så nu har jeg prøvet at sætte gang i en mere. Og det er det, den her serie kommer til at handle om. Vi starter fra bunden af, ingen erfaring, som vi kender det. Og så skal vi ellers bare bygge os op, og forhåbentlig på et tidspunkt ende i en meget stor klub i Europa. Udgangspunktet er, at vi ikke skal gøre det så hurtigt, at det ikke skal bare stryge toppen med det samme, men vi arbejder stille og roligt opad, får nogle sejre i nogle ligaer måske, nogle lidt ukendte ligaer, måske nogle oprykninger, får nogle trofæer, nogle priser og så videre. Og selvfølgelig skal vi have nogle trænerkvalifikationer. Så det er det, jeg håber på, det, der kommer til at ske nu her. Vi kan lige starte med at se på mig selv her. Som I kan se, der er ikke mange tal at gøre med. Det der nu kunne blive til. Tilpasningen er lidt højere herude mentalt. Det er fordi, man skal tilpasse sig omgivelserne. Det taktisk viden, og så arbejde med ungdomsspillere. Jeg tænker, det kunne være meget, meget passende. Vi er selvfølgelig fra Danmark, og jeg er her i Rønne 38, men det er fordi, jeg kan have hans søn her i, og der skal man være over 35. Så forhåbentlig kommer der en søn i spillet. Det gør det, når der kommer de her ungdomsspillere ind. Hvor skal vi så hen? Det er jo så det store spørgsmål. Jeg har loadet, kan vi lige prøve at se, taget alle ligaer i Europa i hvert fald i første omgang. Det kan være, vi skal ud over Europas grænser senere. Men i første omgang, så er det Europa. Stort set alle ligaer. De store ligaer, Frankrig, Tyskland, Spanien og England er med. Men det er kun som vist. Det vil sige, vi kan ikke være nogen af de hold i de lande. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Frankrig er faktisk med også, jeg kan se. Vi skal funde os en klub. Og det er det her, der er at vælge mellem lige nu, i hvert fald. Kunne godt tænke mig at starte i Norden et sted. Der er ikke mange klubber, og jeg tænker, det er de også. Og det kan godt være, vi er nødt til lige at spille lidt, før vi finder noget der også. Men jeg tænker faktisk søge noget. Jeg har ikke lyst til at tage til Wales eller Irland eller Nordirland. Det er ikke lige de steder, jeg sådan lige brænder mest for lige nu. Det kunne være Finland, når Norge og Sverige. Måske Ukraine, der har vi været før med Metallist. Det var rigtig sjovt faktisk. Der har vi Gionic Sport, som ligger nummer 6 i den ukrainske liga. De er ikke gået i gang nu. De står til og Gionic nummer 11. Kunne være en god udfordring for os. Og starte der. Nej, nu må vi lige se. Jeg søger i hvert fald en masse jobs nu her. Gionic Sport, dem kan jeg godt prøve at ansøge. Siranska. Kan vi se, ja. Notodon. Triglav. Slovenske første liga. Der er en liga over der, er det ikke? Det må næsten være. Nej, det er den øverste liga. En 8. plads. Den søger vi sgu også. Det kunne være sjovt at starte der. Noget belgisk. Måske også. Noget portugisisk. Jeg får ikke. Der er også noget fransk. Ja, hvorfor ikke? Nu har vi dem med. Der er noget hviderussisk. russisk.
Belsina Bobrusk. Det ligger nummer 2. Eller står til at rykke op måske. Og den tør vi sgu også. Udmærket. Hvad har vi ellers? Lida. Hvor ligger det her? De spurgte til en 5. plads. Kunne også være en mulighed. Alta. Norge. Arendal i Norge. Eif. Finland. Tager vi sgu også. Ja, jeg tror det er det vi starter med. Jeg gider ikke det der hvor der ikke er logo med det. Det betyder det er ret dårligt. Tror jeg. Ja. Jeg tror det er det vi starter med. Så må vi se om der er noget der bider sig til. Vi vender tilbage med et øjeblik. Så må vi se om der er noget. Godt, der var en klub der ville give os et interview. Det var Eif i Finland. Ja. Eknes. Kunne faktisk være en meget spændende klub. Jeg har været i finsk fodbold før. Sidste år i fodboldmandag. Der var faktisk HFK. Det kunne være... Kunne være interessant. Spørgsmålet er de simmepro. Det er godt nok. Så mister man ikke spillere alt muligt hele tiden. De har nogle spillere. De har i hvert fald til man kan sætte en startopstilling. Det er jo sådan, det er fint nok. De har ikke nogen kantspillere overhovedet. De har en. Det er venstre bak. De har en højre kant. Som den eneste. Ja. Kunne være sjovt. Den tror vi deltager i, så må vi se om det giver på det. Manager med begrænsede ressourcer. Jeg ved ikke hvor styr på økonomien. Det er fint. Køb ikke spiller over 30 år. Arbejde inden for lønbelse. Yderste handel i første division. Så en første sæson. Og der er ikke noget. Det er sådan set det. Ja, det er fint. Midten af tabellen. Det... Ja, jeg kan godt slutte midt af rækken. Det er nok meget realistisk. Det er også realistisk. Jeg har ikke noget pænt. Sådan. Så må vi se, om det giver på det. Og samtidig med, så søger vi selvfølgelig andre jobs. Men vi må se. Godt. Endelig er det lykkedes os at få et job. Det tog lang tid. Men vi har endelig fået et job, og det er i, tilbudt i hvert fald et job i Thisted. Og det tror jeg bare, jeg tager imod. Jeg har godt nok simuleret lang tid nu. Jeg kom til 9. september, og vi startede slut juni. Så det tog lidt tid at få et job. Men nu har vi et job, og jeg regner med, at vi tager Thisted jobbet. Nu er en sæson slut i top 4. De ligger nummer 8 nu. Ikke så bred trup, en del skader. Jeg er spændt på, hvad jeg kan få ud af det her, fordi det blev ikke nemt. Det gør det ikke. Men vi tager udfordringen, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. I Thisted at se. Ja, der er ikke så meget lige at sige til det her endnu. Godt. Lad os se på truppen. Hvad har vi at gøre med? Jeg tager lige den her i årsvisning. Der. Sådan der. Ja. En del skade, dog ikke så lang tid. Hvad har vi af ungdomsspillere? B-hold. Mads Stefansen, du kommer op. Jeg ved ikke, om du er god. Bum, bum, bum. Chase Boone. Ser en også okay ud. Hvad har vi af ungdomsspillere? Der er ikke rigtig noget. Okay. Det blev en udfordring der. Hvad har vi? Vi har lidt backs. Vi har lidt centralt forsvar. Vi har ikke nogen venstre back. Højre midtbane. Venstre midtbane. Lidt midt. Central midt.
offensiv. Venstre kant. Aha. Ja. Jeg tænker umiddelbart, at vi skal køre noget... Jeg ved ikke, om det er 4-4-2. Sådan her måske. Og så måske en eller anden den her duo. Selv om det kommer til at passe lidt. Der er ikke... Det bliver godt nok noget mærkeligt noget, det her. Central forsvar. Ja. Det bliver meget svært, det her. Men de har da lidt at gøre med i hvert fald. Altså midtbanen fejler ingenting. Offensiv heller ingenting. Angreb, der har vi også lidt at vælge imellem. Vi skal have fat i nogle backs, og vi skal have fat i nogle midterforsvar. Jeg tror godt, vi kan hente spillere på transferfri, så længe de er under 18 eller 19 eller 21 eller sådan noget. Vi bliver i hvert fald nødt til at prøve at se, om vi kan hente nogen. Bedste spiller, det er ham der, Asger Bust Sørensen. Hvad er vi med i? Vundet 2 kampe. Javel. Okay, det bliver spændende. Hvad har vi af visioner? Vi skulle endelig undgå nedrykningsstriden. Det er nødvendigt. Ja, det er det, fordi så rykker vi sgu ned. Jeg tror også godt, vi kan undgå. Med lidt justering og hister her. Så Mads Vang, kan du spille offensiv højre? Fordi jeg kunne godt tænke mig at spille lidt mere offensivt. Emil, du er faktisk højre med, at man spiller, eller venstre. Jeg tror, det bliver sådan noget af den her duer. Så jeg skal boost. Som er boldvindende. Så er venstre kant. Offensiv. Og så en angriber. Ej, det bliver nødt til at ramme. Og til spoon. Der er godt nok lidt røde prikker og hister her. Du skal også være mere offensiv. Ja, vi skal have noget... Ja. Ja, det ved jeg næsten ikke. Vi skal ud og hente nogle forsvarsspillere. Det bliver jeg nødt til. Ud af, så vi kan finde nogle flere spillere, vi kan bruge. Har jeg nogle anbefalinger? Christian Weber. Kan vi... Lege spiller nu, det kan vi ikke, eller? Nej. Vi er lidt presset, at vi ikke kan gøre noget som helst her. Der er en højre bak, Rune Hastrup, for Hobro. Kommer han 27. Men jeg ved bare ikke, om man kan registrere ham. Hvad er reglerne? Regler. Der står ikke noget om registrering nogen steder endnu. Man kan godt have en free transfers. Vi prøver at hente nogen, så må vi se. Vi har også lidt at gøre med budgettet. Det er jo egentlig fint nok. Lønbudget.
Vi skal ud og hente en bak. Nok ikke højre bak, det er ikke fordi det er så... En venstre bak skal vi i hvert fald have. Vi skal have en central forsvar mere. Måske to. Og så tror jeg faktisk resten skal nok komme. Måske en angriber mere. Godt. Der er det, der går i kast med her. De første kampe, vi skal spille, det er mod Brabrand og Middelfart. To svære kampe, ser det ud til. Og så vil jeg arbejde lidt på taktikken her, så jeg får til at passe lidt bedre. Men det her, det ser egentlig... Altså, det er jo en god starter-taktik, tænker jeg. Med sådan et genpres. Lidt lavere, lidt højere preslinje. Ja. Godt. Der er lidt at give kast med her. Jeg prøver at se, om det ikke kan gå. Men i hvert fald, vi kommer til Thisted. Og så må vi se, om det, hvordan det kommer til at gå. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at se med næste afsnit, hvor vi skal i gang rigtig med sæsonen. Sæsonen er jo gået i gang for Thisted, men for os skal den første sæson gå i gang her om lidt. Jeg siger tusind tak. Kan det godt. Hej hej.